Vilhelm, skal du med? Billedet altså. Jamen, det er video. Nå, okay. Så Jeg holder mund. Og du får os vel. Skal jeg lige tjekke? Kan I sige tak for i dag? tak fordi I kom. Og tak fordi I kom på besøg. Og tak for gaven til Vilhelm. Det var rigtig hyggeligt. Var det ikke hyggeligt at have dem på besøg til fødselsdag? Ja. Siger du også tak fordi I kom? Ja, tak for i dag. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Så kommer de først igen, når du bliver 4 år. Så går de ud her, og så vinker vi til dem, når de går, ikke? Så skal de ned til bussen. Bag ved Birgit. Farvel. Tak for i dag. Farvel, Vilhelm. Vi ses i morgen, ikke også? Hvis lige have en lille Jeg lur, tror, der var de gæster i går. Tak for i dag. Selv Hej, hej. Hej, hej. Hej, tak for i dag. Hej, hej. Hej, hej. Vilhelm, vinker du ikke til Hej, dem, nu går hej. de hjem? Hej, hej, Vilhelm. Hej, tak for i dag. Hej, hej. Det var hyggeligt, ikke også? Ja. Nu har vi ikke det, nu går de alle sammen hjem til børnene. Til Vilhelm. Hvor er de søde, hva'? Det er nogle søde børn, de går i børnehave med, hva'?